alle sammen. Klokken er 9:12, og i dag der vil jeg faktisk gerne vlogge, så følg med i, hvad jeg skal lave i dag. Jeg har tøj på, og jeg har spist noget morgenmad og sådan lidt. I dag skal der ske det, at jeg skal til Struer, fordi jeg skal til 18 års fødselsdag, så I må lige følge med. Nu har jeg lige fået noget voks i håret, og så har jeg lige pakket mit alkohol, som er lige her. Og så er også noget herude, som jeg lige ved at vise jer. Det er en by. Jeg skal først hen til min efterskoleven i Humlum, og så bagefter skal vi ud til festen. Så det er egentlig det, der skal ske. Så nu sidder vi lige her i bilen, og så er vi på vej til Struer. Så nu er jeg opdateret lige, når jeg kommer fremad. Og jeg har fået pakket alt, og jeg har alt med. Hvad så allesammen? Nu er vi lige kommet hjem til Patrick. Og Patrick, hvad er du er? Jeg er mig. Jamen, hvor kender vi hinanden igen fra? Nå, jeg er på højskolen. Roomie. Ja, det er min gamle roomie. Så det gør nok. Det er også du, der skal til fest sammen i aften. Det bliver bare godt. Yeah. Hvad så, vloggen? Det, der skal lige nu, det er, at vi faktisk lige har spist. Og vi venter egentlig bare på, at vi får tilladelse til, at vi må komme til festen. For festen starter først kl. Fucking hot, det er lort. Er ikke lort, Patrick? Hjælp. Okay. Hej. Hvad så alle sammen? Eller det skal jeg ikke sige. Jeg skal egentlig bare sige, at vi er opdateret lige nu, så derfor sker der det, at jeg kom lige det pæne tøj. Og det pæne også. I går? Altid. Det er fedt. Og jeg har også lige fået pustet den der op. Og vi er faktisk ikke engang stiv lige nu, så det skal I ikke tro om os. Vi har drukket. Zero. Jeg vil ikke sige det. Hej. Hallo politi, hvad jeg har fundet. Jeg har fundet noget fucking fedt. Jeg har fundet sådan en her. Og det giver mega godt lys. Så jeg skal lige have at vide, hvor man køber sådan en her henne. Og sådan en skal jeg købe. Men opdateringen er egentlig, at Patrick han går ind og pisser nu. Og vi har en fucking fed fest, fordi at det ved jeg ikke, men det er fucking fedt det her. Skål! Men så allesammen, i dag så er det simpelthen næste dag, og i går var vi til fest. Og det er ikke fordi, jeg har det vanvittigt dårligt, men jeg vil egentlig bare slutte den her video af med at sige tak fordi I har siddet med, like, abonner, subscribe og kommenter. Og tak fordi I stadig abonnerer derved. Vi ses.